Men vi kører på med pladerne. Ja. Der er ikke mange, der tør afbryde direktøren, når han har kommandoen. Med undtagelse altså af de to, der alligevel skal afsted fra Givskuds Hoge. De er lige blevet testet for diverse sygdomme. Et krav for myndighederne. Og begge er lige så friske som fisk, men de skal nu over være kameler i Chester Zoo i England. Den engelske zoo vil meget gerne have kameler, men har svært ved at skaffe dem. Og da vi har rigeligt af dem, får de to af os. De skal presses ind med plader, da man helst undgår at bedøve. Pladerne er så samtidig beskyttelse mod eventuelle velpasserede kamelspark. Bare sprøjt ud over det hele, lige så visuelt slutter man det. Noget andet end lige sort plastik. Nej, det er ikke så ringe. Det ser faktisk alt for let ud. Men der er lige rumpen tilbage. En kamel vejer ca. 400 kilo, så den er ikke sådan lige at flytte. Kom så! Den er så lige dog. Ja, den sidder for en. Goodbye, kameler.